En vandkanon? Ja. Åh, en vandkanon. Jeg skal lige have sat det i størrelse. Ja. Du vil ikke have en kanon med? Ja. Jeg har. Allan, det er jo alt det tøj, der skal ud på en af... Det skal om på, han. Ja, tak for den. Ja, det var godt. Og den kan slås sammen, så lige er til at bære en kuffert. Det skal vi altså lige prøve, kan det? Ja, Malia, kan du lige demonstrere det? Så vi skal jo kigge på det første snow, så det gør man ikke 8.000 kroner. Nej, ikke 8.000 kroner. Den går ikke. Den tænker jeg fint, den bliver skrottet, og så køber vi sådan en lille orkan. Jamen det fik jeg to, ja. Og så køber vi sådan en lille orkan. Ind til toppen af den ender med. Og du bliver altså en trevler også. Fuld fart fra start til slut her hos os. Søndag eftermiddag ender. Så håber det deltager op og sætter op til de næste. 10 løjer for 20, 30 for 50. Værsgo, kom ind og vær med. Ind og spille ind og vinde en deltag. Alle, der får et point nu, de får totalt på et valg. For alle hylder har I hørt det, har I set det. Det er et gaveshow, et reklameshow, der har ramt byen her. Sidste dag vil det gæste gå op, og I får dobbelt op på gevinsterne nu. Så er vi også der ude og ind til bakken. Vi må til et par opfyldte bedt, så vi klarer til at køre ind i den sted op. Hvad er det? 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 Hvad er det?